Er du dørstig? Ja, Barak Abdul Yassab. Er du vand? Jeg er også dørstig. Ingen vand, nej. Mein Vater! Jeg har haft en ond drøm. Hvad handler den om, min søn? Det døde gør jeg. Hvad er det for noget? Nej, hvad er det for noget? Tøsedreng, dengang jeg var ungdårs, der rocker halleluja. Jeg har spillet til naturen om, at den ikke vil skade dig. Ja, giv isen. Nogle tøsedrenge. Du er sådan en ung fyr. Hvad vil det nu, de store bøde? Du er ikke ude efter mig. Læg dig ned, din lille homo. This is murder. Lær det til en anden gang, din lille homobøsse. Er du slet ikke til far, du gør, ikke? Godt, jeg er udødelig. Giv mig. Ved du hvad? Bælgenødderdoren. Jeg er Balder. Fucking lillebror. Han skal blære sig. Han er bare fars yndling. Og tog mig vores begge to. Hvorfor kan far ikke se det? Dumme fucking ordning. Men nu er det nok. Nu er det nok. I nat vil Balder, den udødelige, dø! Kære misteltene, vil du være hatter? Nej, det er det ikke. Nå, det er Balder. Jeg hader ham. Fucking lillebror tror mig, han ved det hele og alt det der, ikke? Men han ved ingenting. Han er udødelig. Og jeg tror, at du ikke har svoret på, at du ikke vil dræbe ham. Du vil godt dræbe ham, men jeg er bare en blomskærlukke. Hvad skal jeg kunne gøre? Jeg ved godt, hvad du skulle gøre. Jeg vil snitte en burpil ud af dig, min fine ven, og jeg vil dræbe Balder. Ellers dræber baby-migration om dig. Nej, jeg skal ikke gøre, som du siger. Bare lad mig være i fred. Perfekt. Loke og Klint, han ikke kommer med briller. Duppi. Er du ikke? Jeg hedder Egon den Blinde. Er du ikke Egon den Blinde? Det var det, jeg sagde. Jo, er du det? Ej, Egon, det er ikke dig. Gå for sjov selvfølgelig. Nå, ved du hvad? Hvad laver du der herovre? Prøv at sige derovre. Derovre, der har alle mennesker sjov ved at drille Balder med en udødelig. Prøv at se derovre. Altså 2 gange med at tale mandlæste ham og river ham, ikke? Men altså, han dør ikke, men han er udødelig. Er Balder udødelig? Du er ikke alene alt muligt. Jeg er ikke alene. Ja. Ja, ved du hvad? Jeg kan godt forstå din pointe med, at du er blind, og du kan ikke gøre særlig meget. Du er men ved du hvad? Nu skal jeg nok hjælpe dig. Her. Det er et spyd og en pil. Så du kan kaste så Balder lige derovre. Vil du ikke prøve? Okay, du skal bare... Kan du ikke bare gå væk, Loke? Og nu skal du bare strække ud. Slip! Gør du det? Ja, okay, det var ikke godt, ja. Okay. Ja,
Walter, han så klarer sig, selvom han lægger en pøl i en pøl af blod nu. Og skriger af smerte. Han skal nok klare den. Godt gået. La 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 la, I kan ikke røre mig, jeg er jo dødelig. It is I, the judge, he who decides the fate of everyone who enters the sacred state we call death. Today's victim is Leslie, who died cause he bit his tongue off and bled to death. If your evil actions weigh more than your good actions, you can look forward for eternity in hell. Let us proceed with your evil actions, shall we? Leslie, you are judged in your past life as a person who kills people. Leslie, you are judged in your past life as a person who was a prey to everyone he knew. Those are quite the black stains. Well, you seem to have one more undoing left. Leslie, you are judged in your past life as a person who masturbated a lot. I guess we have found your new home, my speechless friend.
Mein Vater! Jeg har haft en ond drøm! Hvad handler den om, min søn? Det døde gør jeg. Hvad er det for noget? Nej, hvad er det for noget? Tøsedreng, dengang jeg var ungdårs. Der rocker halleluja. Jeg er sådan lidt bekymret for, om vi skal have større håndklæder. Det klipper vi ud! Bare bliv ved med! Kom nu! Behøver du slå fucking hårdt, mand? Var det hårdt? Ej, kom nu. Christian, sig det der, ikke? Gå ind på hans positioner igen, og folk skal græde. Jeg tror ikke, det sker noget. Ej, kom så. Det kan tages af. Okay. Bare. Det kan ikke vaskes, men det kan tages af. Er I klar igen? Okay, er I klar? Så tager vi en forny, eller? Nej, vi gør det. Bare sig det der. Bare. Så skal jeg have en lille æble. Sig det. Jeg tror faktisk, det er bedre, hvis vi tager en forny. Nej. Ja, bare, jeg klipper den bare. Jeg klipper det sammen. Det kan jeg godt finde. Kom, sig det så. Okay. Hvad var det? Det er det der, vi laver spæde til naturen, om at den ikke vil skade dig, mit barn. Jeg er klar. Jeg er spæde til naturen, om at den ikke vil skade dig. Ja, giv isen. Nogle tøsedrenge er vi. Du er sådan en fyr. Jeg tror, vi er færdige.